far, han er jo i Thailand. Hans rejsebureau vil ikke sende dem hjem. Jeg er blevet sat i karantæne fra mit arbejde også. Det der med, at man kommer til at kede sig og ikke bare kunne tage til fest, eller bare kunne tage ud med andre. Min lillebror, han er udsat. Han har en kronisk sygdom, som gør, ligesom, at han er i risikogruppen. Ja, jeg kan lave sådan et her. Man kan jo sige meget omkring det at skulle være hjemme i 14 dage eller 3 uger. Og der er selvfølgelig, det betyder rigtig meget for os psykologiske. Der vil alle de her deltagere, de vil opdage, at deres rutiner vil begynde at smuldre, fordi de sådan set, de strukturer, de skal leve op til hver dag, og som rutinerne tjener, de forsvinder. Min grund til at sætte mig selv i karantæne, det skyldes, at min lillebror, han har en kronisk sygdom, som gør, at han er udsat. Derfor ville det ikke være fedt, hvis jeg kom hjem med lidt halsbetændelse eller et eller andet, som gjorde, at jeg kunne smitte ham. Jeg håber lidt på, at folk tager det her seriøst, fordi at det er ikke fedt, at du kan møde en på gaden, som faktisk er risikogruppen, fordi han er ude at gå med sin hund, og så du lige kommer og hoster på ham eller et eller andet. Det er ikke nogen, man skal invitere til fødselsdagsarrangementer eller samle mange mennesker. Der røg min fødselsdag. Ej, vi har aflyst den allerede i forvejen, fordi at, vi godt kunne se, hvor det var hen. Men jeg fødselsdag på fredag den 20. marts, og vi skulle holde fødselsdag hele lørdagen, for morgenstunden af, vi har gæster. Og så Tobias, som står for skud, så derfor er det vigtigt, at vi lige også passer på ham. Det gælder også udenfor, så der ikke pludselig er købt. Det er super. Det er noget lort. Fed er det også, mand. Nu har statsministeren lige at holde pressemøde, hvor hun fortæller, at der kommer restriktioner om, at man skal undgå eller fejl forbyde forsamling over 10. Men det er noget, vi må komme over, og så må vi blive endnu mere herhjemme. Så det kan nok blive super sjovt. Men jeg satte mig selv i karantæne på den måde, at jeg ikke går de mest unødvendige steder hen. Jeg tager op og handler. Jeg cykler en tur, eller står på løbehjul en gang imellem. Mens jeg sidder og prøver noget skolearbejde, så har jeg lige undervejret tid at tage mig selv i at lave noget andet. Jeg sidder og spiller noget, der hedder Soccer Stars. Det er også en af bagsiderne ved karantænen, at det er ret demotiverende at sidde herhjemme og lave sin skoleting, frem for at sidde i klasseværelse. Det er enormt vigtigt for mennesker egentlig, hvis de skal, det giver næsten sig selv, hvis de skal nå at gøre det, de plejer, og leve det liv, de plejer at gøre. Så rutiner ligesom det bærende element. Væk ud, det ringer klokken 6, man står op, man børster tænder, man går i bad osv. Og de vil opdage måske, at de kommer til at trykke lidt ekstra på snusknappen, måske så stiller de slet ikke vækkeuret, så går man mere over i sådan en feriemode. Jeg har valgt lige at gå en lille tur, fordi at vi bor lige ved en skov, og jeg tænkte, det var rart lige at få noget frisk luft til hjernen, fordi at min far, han er jo i Thailand, og hans rejsebureau vil ikke sende dem hjem, fordi at risikoen dernede for corona, den er meget lavere. Der er kun 35 smittede mennesker. Mine forældre er skilt, men de bor i hver deres hus. Men når jeg er her, så er det jo helt mærkeligt, at han ikke er hjemme. Og især når man ved, at der er en virus, der går rundt, som egentlig spreder sig ret hurtigt og som er ret alvorlig. Jeg går lige ud og tjekker post nu, for det har jeg gjort nogle af de dage. Jeg passer ligesom huset her. Så det er lidt en udfordring med, at man hele tiden skal finde på noget at lave, for at der ikke bare går, at man ligger og sover dagen væk. Man har også nogle opgaver, man skal op og lave. Det er lidt mærkeligt, der ikke er nogen at sige godnat til eller hjemme nu. Det jo har været alene hjemme et par dage, og jeg har også snakket meget i telefonen før, men det er bare det, der er lidt sådan, man plejer lige at sige godnat, og så for eksempel på et tidspunkt, hvis nu der vil vi nok sidde i stuen og se et eller andet, eller jeg savner ham selvfølgelig rigtig meget, og jeg er også lidt bange for, i forhold til, om de får lov til at komme hjem til tiden, hvis nu at Danmark de vælger at lukke deres grænser, eller de ikke lader nogen flyve ind i landet.
største udfordring, det bliver nok sådan det der med, at man kommer til at kede sig og ikke bare kunne tage til fest eller bare tage ud med andre. Også fordi nu var jeg lige blevet 18, og vi havde lige var i gang med at bestille bord og sådan noget til en klub, men det blev vi nødt til at aflyse. Jeg har aldrig set så mange mennesker ude og løbe eller cykle eller gå. Altså nu ser jeg mange af mine venner og veninder, som går ud og spiser på café og sådan noget. Jeg forstår det ikke helt, fordi jeg vil ikke turde sætte andres liv på spil. Midtland skal jo have tid til at gå med, og de fleste bruger det faktisk på motion. Altså, det er 14 dage, håber vi. Man kan godt lige være hjemme det stykke tid, det nu står på.